Hej så, jeg hedder Markus, og jeg er privatpraktiserende psykolog, som holder gåterapi i Sydhavn og omegn på Vestre Kirkegård. Lige nu er jeg ude at gå, og jeg tænkte, at det var en god idé, at de, som kunne være interesseret i terapi hos mig, fik et lille indblik i, hvordan jeg taler, og mulighed for at vurdere, om det er pisseirriterende at høre på, eller om det faktisk måske kunne være meget rart at gå ud og få en gående terapisession sammen med mig. Min tilgang er meget løs og fri i udgangspunktet. Vi mødes et naturligt sted som det her, og så lander vi det sted, hvor vi er, mærker lige, hvordan det er at være udenfor, får måske et lille brud fra den hverdag, som vi lige er kommet fra. Og så begynder vi at gå og snakke om, hvad end der kunne være på hjerte for dig, og arbejde os hen imod en eller anden form for afklaring, forløsning, osv. osv. Hvad du har brug for at arbejde med er selvfølgelig meget individuelt, fra person til person. Min oplevelse er dog, at når vi mødes, og vi går udenfor og snakker side om side, så flyder samtalen friere, og det er et mere uformelt rum. Og det gør det så også nemmere at snakke om, og nemmere at bevæge os rundt i de problematikker, der kan være i dit liv. Og vi kan også bruge elementer fra naturen til at hjælpe os. Det kan lyde lidt funky for nogen. For andre er det ret intuitivt, at det at være et smukt sted med træer og buske og fuglefløjt og solskin og regn, som det er lige nu, det er faktisk virkelig kan gøre noget. For andre er det noget, man måske lige skal indstille sig på, men det er heller ikke for alle. Og det kan også være, at man lige skal varme sig op til at bevæge sig udenfor og lave terapi. Så jeg tilbyder også selvfølgelig samtaler indenfor. Også hvis vejret er helt forfærdeligt, så kan det være, at det simpelthen ikke vil være brugbart at være udenfor. Selvom jeg nu alligevel tror på, at vi kan bruge alt slags vejr til noget. Så i så fald kan man også komme hos mig i det, der hedder Nordic Health House i Nordvest. Og så kan vi have samtaler der. Så hvis noget af det lyder som noget, der kan være interessant for dig, og hvis jeg er virksomhed, som du tror, du kan have nogle samtaler med, så tag endelig kontakt. Det er meget uforpligtende, og jeg snakker meget gerne med dig i en halv time, bare over telefonen, omkring at påbegynde terapiforløb. Så jeg håber, du finder vej hen imod at finde den terapi, som er rigtig for dig. Og hvis du har brug for også bare sparring til den proces, uden at ville bruge mig som terapeut, så er jeg også villig til at tage samtaler omkring det. For mig er det vigtigst, at hvis du sidder i et sted i dit liv, hvor du overvejer terapi, fordi du føler, at der er nogle ting, der bliver nødt til at forandre sig, at du så tager handling mod det. For jeg forstår selv inderligt, hvor vigtigt det er. Hvor vigtigt det er at tage handling. Og ikke bare gå og falde hen i den tilstand, du er i, hvis du ikke har det godt der, hvor du er. Så held og lykke, og jeg håber på at høre fra dig.